Det ved vi ikke endnu. Hvor meget fik du i gennemsnit? 3, lort. Jeg fik 4,6, tror jeg. Ja, det skal nok passe. Markus han har fundet det på YouTube. Du har ikke stillet op her? Nej. Lad være. Ja, han laver en fejl, gør han ikke? Får han ikke engang for meget for? Det ved jeg, jeg så det. Lad den ikke på den her. Han har gået ind for meget. 3. Han går 3 gange 4. Han får 4 gennemsnit. Ja. 4 eller 4 noget. Ja, jeg tror det er 4 lige ud. 3,8.